Jeg er på vej over til Humleby, som ligger lige herover, og skal over til Annalisa og Gustav, som ligger lejlighed til en koncert i aften, hvor jeg skal spille for et nøje udvalgt publikum. Vi er meget socialt som anlagt, så jeg tror, det blev helt vildt hyggeligt. Der kom omkring, tror jeg, 24-25 mennesker i aften, som vi ikke kender så aldrig med før. Så det blev fedt, og så skal vi høre Christian, og så skal vi komme hinanden ved, og det er det, det handler om. Alle ved det, alle kan se det, vi vil aldrig overleve her. Vi er i liv, fordi vi drømte hele natten. Som aldrig før. Som aldrig før. Jeg ved da godt, vi glemmer noget. Jeg ved da godt, vi... Ja, nu er vi på Rådhuset. Københavns Rådhus. Man kan sige, det er samme koncept som i Humleby, hvor vi var i mandags. Men jeg tror også, det bliver noget andet. Altså, fordi det er den her sal nu, som på en eller anden måde minder om en kirke. Altså for det første er der ikke så mange mennesker til koncerten, og for det andet så er det et sted, hvor folk de bliver viet. Så jeg tænker, der er sådan en helt speciel stemning i bryllupssalen. Mens vi daler, men falder alligevel, fik du set det med det samme, er det nu.